Jeg hedder Louise Thyssen. Jeg bor på en gård, og hoveddelen af mit liv beskæftiger jeg mig med at tegne og male. Når man skal starte med at lave en akvarel, så er det vigtigt, at man laver noget forberedelse, og det er noget godt papir. Det skal være noget tykt papir, gerne af bomuldskvalitet, som er sugende og stabilt, og det fås i mange forskellige former for blokke eller løse ark. Det nemmeste er at arbejde med en blok, som er spændt op og limet i kanterne her. Så skal man bruge nogle gode pensler, og der kan man vælge, om man vil have en morhårspensel eller en syntetisk pensel. Det vigtigste det er, at det er nogle tykke pensler, som kan indeholde meget farve. De bliver meget tynde, når man dypper dem i vand. Sådan her. Der kan man så se, at man kan lave de fine detaljer med spidsen af penslen. Inden man går i gang med at male, der skal farverne ligesom lige varmes op eller blødes op. Så der lægger man lige en dråbe vand på alle farvebrikkerne, sådan at de ligesom kommer i gang. Så er de nemme at bruge. Selve farverne, det er nogle faste farver, som man kan købe i løs form hos farvehandleren eller hos forskellige kunstbutikker. Og det er ikke nødvendigt at have ret mange farver, fordi man kan blande alle mulige nuancer ud for de grundfarver, der nu er. Inden man går i gang med at male, hvis man nu skal lave en vådt teknik, som jeg gerne vil lave, så kan man gøre papiret vådt. Og det gør man ved at simpelthen i bløde strøg påføre vand, så hele papirfladen bliver mættet med vand. Nu er selve arket ligesom blevet forberedt og er klar til at modtage noget farve. Eftersom jeg har gjort hele fladen våd, så vil det hele løbe sammen, så derfor så skal man overveje meget, hvor man sætter sine farver, fordi det vil både løbe nedad og løbe til siderne og løbe sammen, men det er en teknik, som jeg vil udnytte. Og så vil jeg starte med himlen, så derfor så tager jeg nogle blå nuancer. Jeg bruger en ultramarinblå og en brændt umbra, som jeg blander. Så får man sådan lidt dæmpet blå. Med de to farver kan man lave alle blå og grå og brune toner stort set. Her der er den sådan lidt dæmpet, og der kan man så påføre nogle mere spændende farver indimellem. Så starter jeg med nogle bløde strøg, ligesom at lave himlen. Skyerne de er jo hvide, så derfor så er det det hvide i papiret, der bliver til skyer. Og det er jo det specielle ved akvarelfarve, at når man ikke har nogen hvid farve, så har man kun den hvide farve, som papiret er. Så nu vil jeg prøve at lave lidt af landet, som skal være nedenunder. Det vil jeg have i nogle grønlige nuancer. Igen, der tager jeg forskellige farver og blander. Bruger en viridiangrøn og en brændt umbra. Så lægger jeg en linje her, som er min horisont. Og der passer jeg på ikke at komme op i det blå, som jeg lige har malet. Fordi så vil det flyde fuldstændig sammen. Jeg passer på ikke at tvære for meget rundt i det, for noget af det elegante ved en akvarel er den lethed, der er, og at man kan se papiret igennem. Og man må gerne have flere forskellige nuancer. Nu tog jeg lige lidt gul i, som giver sådan lidt friskere grøn herovre. Og så tror jeg faktisk lige, at jeg snupper noget blå i herovre. Så tænker man, blå, det hører til himlen. Nej, det behøver det ikke. Det kan også godt komme herned. Så kan man selv, om man vil tone det ud til en gråbrun nuance, som kunne være noget jord, eller man skal lade lidt af det stå, så det kan blive noget vand. Op i himlen, der vil jeg udnytte den effekt, det giver, at papiret er vådt, og vandet det trækker farven.
Så det ser sådan lidt regnvejrsagtigt ud, men jeg synes stadigvæk, der skal ske noget mere. Så jeg tager en gul, og her der tør jeg lige penslen af i en klud, som jeg altid har. Det er rigtig vigtigt, at man hele tiden har styr på, hvor meget vand ens pensel indeholder. Nu sætter jeg lige en lille bitte smule gul herude i horisonten. Og så tager jeg og tørrer min pensel af i kluden, så den kun er våd uden farve i. Og så kan jeg så trække den gule ud, så det bliver sådan en helt let tone, som kører lidt op i de der lidt tunge skyer, som er her. Selve skyerne, det er jo bare hvide klatter nu, så dem vil jeg også gøre lidt ved. Der er skyer, de er tit lidt mørkere i bunden, så der lægger jeg lige sådan en lidt mere brun-grå farve. Her. Skyer, de er også tit lidt flade i bunden, og så toner de sig op og får flere fasoner opad. Og igen, der dypper jeg penslen i vand og tørrer den af i kluden, så den kun er våd. Og der kan jeg så også trække den her tone ud, så den bliver sådan helt let og skyagtig. Så vil jeg gerne have lidt mere dybde i mit billede. Så der vil jeg lægge en mørkere linje ude i horisonten, hvor der eventuelt man kunne forestille sig, at det kunne være nogle fjerne træer eller bjerge. Eller gør ikke noget, der er lidt overladt til fantasien. Så tager jeg bare lige her. Jeg lægger en linje ind her med en lille smule horisont og lidt kontur op. Spidserne de fortæller, at det er nogle træer, der står langt væk. Men hvad det egentlig helt præcis er for nogen, det må man sådan lige selv finde lidt ud af. Så nu er der lidt mørkt over den ene side af billedet, så skal vi have lidt balance i. Så derfor så laver jeg også lige lidt herovre. Det kunne måske være et lille buskage eller noget, der står herovre. Og det kunne jeg vente med at tegne lidt tydeligere op til billedet. Det er tørt. Ved at man kan ikke tegne skarpe streger i et vådt billede. Man kan også vælge at lægge en ganske let rødlig tone ind til sidst her, som igen giver lidt kontrast i billedet. Og igen trækker jeg den ud med en halvtør pensel. Og igen, jeg synes det bliver for meget, så jeg tørrer den rigtig godt af. Og så kan jeg simpelthen selv bestemme, hvor stærk en farvetone jeg skal have liggende her. Nu vil jeg ikke gøre mere ved den akvarel lige nu. Jeg kunne godt finde på at trække den lidt op med nogle enkelte detaljer, når papiret er tørt. Men der skal man lige vente nogle 20 minutters tid. Nu har jeg lige fået lov at tørre lidt, så nu vil jeg lige putte de sidste detaljer på. Der giver lidt dybde i billedet, fordi det er vigtigt, at man har en forgrund og en baggrund. Ting, som er tæt på, er tit lidt mørkere. Så derfor så vil jeg tegne den her busk lidt mørkere op. Og eftersom det er tørt, så kan jeg også lave nogle skarpe aftegninger, som gør, at man kan se, at det er en busk, hvor det er sådan lidt ujævn overflade her. Der kan det så være hvad som helst, man synes det kan være. Man kan eventuelt også lave lidt græsstrå helt i forgrunden. Kan man sprede penslen så lidt ud her, og så lige trække det op. Bare sådan lidt små detaljer, der antyder, hvad det er, fordi så fortsætter jeg hovedet med selv at bygge videre på historien i billedet. Jeg vil også lige arbejde en lille bitte smule med horisonten, blandt andet ved at trække den røde en lille smule op. Der er en tendens til, når akvarelfarver de tørrer, så bliver de lidt lysere, og nogle gange kan det godt snyde lidt. Så den vil jeg godt have lidt rødere herude, ganske lidt. Igen tørrer jeg den lidt af i kluden her og trækker den ud. Så sker der lidt med den røde farve her, og så vil jeg måske lige lave en lille tynd streg herover, som angiver, hvor horisonten egentlig starter.
Gør den her. Alt hvad man laver og streger, det påvirker hele billedet. Så man skal også lige tænke sig om, hvad man egentlig vil med sit billede. Nu rykkede jeg lige træerne en lille smule tættere på. Den sidste stykke horisonten vil jeg lade stå urørt, fordi der kan det enten være nogle fjerne træer eller markerne, der fortsætter. De hvide felter i billedet lader også stå, for det giver den der lethed i akvarellen, som jeg synes er utrolig vigtig for en akvarel. Hvis man overmaler hele billedet, så kan man ligesom slå den ihjel, og hvis man maler flere gange hen over det samme felt, så dræber man ligesom det lysende i farverne. Så er det meget bedre at starte på en ny akvarel, end det er at blive ved med at prøve at sidde og redde den gamle. Det er vigtigt, når du slutter, at lægge penslen på dit vandglas, eller lægge den ved siden af. Du må aldrig nogensinde lade penslen stå med penselhårene ned i, fordi så bøjer penselhårene. Hvis det har stået et stykke tid, så vil det stå sådan her bøje. Og det er rigtig, rigtig svært at få den til at holde op med det igen. Og så har man måske ødelagt en pensel til 300 kroner, og det er jo lidt ærgerligt. Det var så min demonstration af, hvordan man kan lave en akvarel i Vådt teknik. Og husk, det er passion for din kunst, der gør forskellen.